so we just go back at it again. The Big Bang may be a million years away. More dating, less. Alright. Good boys and girls. To say, world, hold on. Instead of messing. Yeah, on the tattoo salon. Det er på dagen. Hvorfor knækker sig i skrald? Hvad gør vi med sådan noget, Bob? Kom nu, Brummer. Hvor er Ida? Vi er ikke fulde, vi drikker ikke. Vi er fucking stu, kom nu! Prøv lige at se, hvor ædru han er. Motor er ædru. Ja, han er så ædru om her. Hvad sker der? Altså? Sex. Han hiver kuglepind frem, og han tegner. Prøv at patte ham.